Jeg tror på mange måder er jeg ligesom vokset meget op med sådan musikvideoer i virkeligheden, sådan MTV primært, sådan der i 90'erne. Som ligesom, som der har ligesom været ret meget knald på, så tror jeg, jeg har været ret, sådan, ret stor fan af de der sådan ret store verdener, som det ligesom er i nogle af de musikvideoer. Jeg kan sådan tydeligt huske, hvad hedder det, sådan primært, der er helt klart nogen, der stikker mere ud. Altså sådan kæmpe fan af Lenny Kravitz for eksempel. Altså, han havde bare sådan ting med at altid at skyle lidt ud på en, på en meget sej måde, eller på sådan meget, hvad kan man sige, store armbevægelser-agtige måde. Selvom musikken egentlig er ret sådan velproduceret og sådan meget sådan R&B sådan nede på en eller anden måde tit. Jeg kunne godt, der var et eller andet der, jeg synes var rigtig sejt. Så er der også en ting som Daft Punk's Discovery-plade, har jeg været sådan meget, meget, meget fascineret af på sådan forskellige forløb på en eller anden måde. Jeg kan huske, at den kom der i, det var slut 90'erne eller sådan noget. Der var det ligesom bare mig og min bror, der sad som MTV, når vi kunne få lov, agtigt, hjemme hos vores far. Og der kan jeg bare huske, at der var ligesom, jeg tror det var Digital Love eller One More Time, eller en af de der, som ligesom bare, hvor man kom ind i sådan et manga-tegnefilms-univers. Og havde helt klart sådan ideen om, at det var, hvad kan man sige, en del af en verden, de ligesom har lavet. Eller sådan, der ligesom, man føler ligesom det her band, som ligesom spiller Daft Punk's musik, som jo i øvrigt bare for vild. Og så er der ligesom bare sådan en så er det ligesom lavet sådan en sci-fi, fantasy, manga, tegnefilm til hver af sangene på pladen. Og jeg kan huske, at den kom, og vi sad så på MTV, så var det ligesom, det var fuldstændig vanvittigt, at man ligesom havde lavet en tegnefilm til, som ligesom var vild. Og fandt så senere ud af, at det ligesom indgik i en hel film. Den, som hedder Interstellar 555, som er sådan ligesom følger hele pladen kronologisk fra start til slut, og ligesom har den her historie med et band, der bliver beamet op, de er sådan blå mennesker, bliver ligesom beamet op af sådan en pladeselskabsmand, og så bliver de lavet til nogen, der kan spille på jorden, basically. Og sådan ligesom for menneskekrop, og så finder de så senere ud af, hvor de kommer fra, sådan noget. Det er en meget, meget, meget fin, meget, meget flot mangafilm, som ligesom er et meget, meget vildt take på, hvad man kan lave. Så jeg tror, hvis visuel estetik, det her handler meget om, hvor meget man kan udbygge den musik, man laver på en eller anden måde. Hvor meget man ligesom kan bidrage til, hvad kan man sige, udbyggelsen af den verden, man har lavet i musik. Det er stadig musik, der er primær, men hvis man kan ligesom lave noget, der hænger sammen, hvad kan man sige, visuelt, så synes jeg, det er en kæmpe, kæmpe nice ting. Jeg tror, på mange måder har vi taget det, hvad kan man sige, musikken først på en måde. Altså det har været meget fjernt, altså for os i virkeligheden. Det har været meget sådan, altså random i virkeligheden. Men nu er vi sådan ligesom begyndt at skulle lave musikvideoer. Ligesom skulle begynde at tage pressebilleder sådan for alvor og sådan. Det der med, at det, hvilket sådan, som udgangspunkt, kan godt bare blive en nederen ting. Altså hvis man ikke sådan ligesom har en vision eller en plan, eller noget man godt kunne tænke sig at bruge det til. Fordi så bliver det en fed ting. Eller sådan. Så det tror jeg, det er, sådan ret, det er ret nyt, og især i forbindelse med, at vi begynder at lave musikvideoer. Fordi det ligesom bare er, fordi vi klipper dem, hvad hedder det, den nyeste, som kommer ud lige om lidt, Show Me You. Har vi selv klippet, og det er bare, det er vildt, hvor meget det minder om musik, altså sådan om at producere musik, altså sådan det der med, at det man fortæller en historie, og der er plads til nogle ting, men ikke til alle, altså sådan det der til- og fravalgende i at fortælle en historie med billeder, eller sådan, ja, så det synes jeg, vi begynder at gå vildt meget op i, også fordi det er som om, man lærer at blive bedre til at tænke anderledes om at lave musik, når man også tænker i billeder. Ja, jeg tror sådan min store ungdomsting,
det var ligesom de der sådan rigtige sådan stramme cowboybukser og Strokes dage, hvor det var meget handlet om, du ved, det var meget sådan den der måde, at jeg ligesom opdagede The Strokes på, for eksempel. Og så fandt jeg ligesom ud af, at de ligesom havde sådan et link, sådan en til en, eller ikke en til en, men bare sådan en, gav sådan en historisk cadeau tilbage til Velvet Underground, for eksempel. Og det var ligesom det, der var en reference i det. Så det gjorde det sådan dobbelt legit på en eller anden måde. Så det handlede vildt meget om at gå i cowboy, hvad hedder det, i læderjak og sorte cowboybukser, sådan noget stramme jeans og sådan noget. Så tror jeg sådan, det har bevæget sig mere og mere over i, at jeg sådan, jeg tror, jeg godt kan lide, jeg har ligesom haft en lang fase, hvor at det godt måtte være så sådan, jeg ved det ikke, på en eller anden mærkelig måde hænger det sammen med, at jeg begynder at producere meget, så begynder at meget bare sådan gå i ting, der er behagelige, tror jeg, altså sådan på en eller anden måde. Men så for nyligt er jeg så begyndt at også ligesom have optur over ligesom at erkende, at man ligesom træder ind på en scene, når man spiller live for eksempel. Altså det der med, at det er jo ikke et hverdagsøjeblik eller sådan, og der er ikke. Jeg tror i gamle dage, for eksempel dengang med indie rock musikken, der havde man meget sådan en idé om, at man var sådan mega autentisk, fordi man havde tømmermænd og en læderjakke på, at der var et eller andet i det, der var sådan real. Men jeg tror for tiden, så har jeg sgu meget optur over sådan at tage showet på sig, fordi det er jo, altså når man spiller en koncert, så er det jo klokken 22, der kommer der så mange mennesker, og dem skal man så lave et show for. Og det mener jeg ikke på nogen som helst dårlig måde. Det er sådan, det er bare det er, hvad kan man sige. Og så synes jeg, ja, hvis man så kan lave et show, der favner det musik, man laver, eller sådan. Jeg kan huske, for eksempel sidste år, hvor jeg så, vi var i Los Angeles med SILVESTER for at lave ting til EP'en, som lige er kommet nu. Og så jeg, der kom den der Rihanna Brit Awards udgave af Work, som, hvor hun ligesom bare danser lidt rundt med nogle dansere, og der er sådan noget laserting, der bliver produceret på hende, og hun har noget frynsetøj og sådan, du ved. Det var bare, det ved jeg ikke, det gør bare meget. Jeg synes, det var nummer, jeg hørte meget, meget helt vildt på repeat i den periode. Det gør vi alle sammen, man kan sige. Men det der med ligesom at have sådan, når det er sådan her, hun synger den live, og sådan, okay, hun bliver forpustet der, og du ved, hun har, du ved, hun går for at ryste røv der, i stedet for at synge det her part, eller sådan, du ved, det hele spiller ligesom, gør ligesom, at jeg får en, jeg lærer en person at kende, på en måde, eller sådan, får et mere, hvad kan man sige, ja, personligt forhold til sangen, gennem at se en person vise mig, hvordan at den skal opleves på en måde, og se personen gøre det. Jeg synes, at det er mega vigtigt, at der simpelthen er truffet nogle, at der er nogle, en eller anden form for plan eller sådan en vision for, hvad for en slags følelse det skal væk. Altså sådan mere end hvordan det nødvendigvis skal se ud, eller sådan. Jeg tror bare, jeg er meget fascineret af, at der er noget, der sådan er lidt, at der er noget grovt på spil også, at der er noget, der er sådan lidt sådan, eller i hvert fald for tiden, at der ligesom er noget, der er sådan at der er en historie, som både ligesom har nogle gode og nogle dårlige ting i sig. Altså nogle grimme og nogle smukke ting. Og ligesom mødet med de to. Det, ja, altså senest så
nu er det bare lige mest præsent, fordi vi lavede show me videoen. Men den altså der er sangen er egentlig meget sådan en kærlighedssang på en eller anden måde, sådan hvor omkvædet er show me how you look when nobody looks. Hvad hedder det, men så hvad kan man sige, som egentlig bare er sådan det ved jeg ikke, det behøver man ikke ind i, behøver måske ikke gå ind i, men hvad kan man sige, så ideen til videoen, det var ligesom så, at altså vores sang handler om show me how you look when nobody looks, altså bare sådan vis mig hvem du er, når du er dig selv. Så var videoen, den handlede så om sådan, eller der var meget inspireret af sådan stalking på en måde, altså sådan, fordi jeg havde set sådan et afsnit af Black Mirror, hvor der ligesom var nogen, der hackede en laptop. Og så stod den ligesom bare sendt live feed fra det her værelse, eller sådan, så du ved, det ved jeg ikke, at ting kan være både sådan kærlighedsagtige, men de kan også være creepy, eller sådan, du ved, man kan have flere ting, eller flere fortolkninger, eller hvad kan man sige, flertydiggøre et værk på en måde, det tror jeg synes er rigtig spændende.